هلو قلت لهم يكو كان على التنة يا سوبت ما قنا لي بقى يا سوبت كريني قلت لك فيك انت غمي قلت لك في عنجوني نيكيني تبلتي نيكيني وبيلي نيكيني قلت لهم جمي ساقن نيكين ما سكين قام كيرت لغفرة يا سوبت قلت لهم يكو يا داقي وغمي Hello. Nu er det ja-dag, og man må ikke sige nej. And you know what? Nej, nej, nej. Nu skal vi lave mad. Kom så. Nu skal vi lave mad. Det er jækvand. Nej. Jækvand. Anu, der er trådene her på dig selv. Nej, det er ikke mig. Og du skal lave mad. Mm. Og det er jækdag. Yeah! Mm. Så skal du vaske hænder. Jeg har ikke vaske hænder. Ja, der er bare jo. Og så med godt. Jeg kan se, hvad godt. Jeg kan se, hvad godt det er sabot. This one. Og godt det til. I meget lidt slukke. Så du ikke skærer dig. Ikke? Der hopper jo. Skal det være tønden? Nej, jeg tror, det er fint. Hvad er det næste? Og det næste er chili. Okay. Må jeg tænke? Skal du prøve? Kig her. Og så lidt bare. Nej. Ikke endnu. Jeg tager ikke nok til mig nær. Og jeg må tage ikke. Jeg synes, jeg er pikkere. Kom til nu. Resisterer jeg så op? Ach, jeg må ikke til rent. Når man skal spise chili, så skal man have rigtig meget vand. Nej, mælk. Vand hjælper. Hvad skal vi gøre? Skal man lemon gå i søvn til? Skal vi putte det her i? Skal lemon egen skolder? Nå, der. Put alle de ting. Mhm. Skal den? Ja. Det er hurtigst. Jeg bare løfte det, og så putte det hele i. Mhm. Den har jeg tænkt nok. Ja, ja. Og jeg må
jeg må ikke sige nej. Du må ikke sige nej. For det er det ja i dag. Kolorøje, rødløjet, hvidløjet, chili, dabalo, ingefær, altså rødtsaft. Hvilken tal skal den op på? Under. Ikke den. Under. Hvilken tal skal den så op på? Ne. Kan vi spille en spil? Og gå i gang med sende dig. Men det er jer dag. Jamen, jeg laver mad jo. Okay. Mm. Så lader vi det lige stå. Okay. Jeg har brug for hjælp! Emma Kalepo. Der var fuldkornsnudler. Ikke det ser bort. Ikke at den ikke dukker mig. Altså så, jeg har brug for hjælp her. Jeg har fået. Hvor er på. Yes. Vi står du andre. På den anden side. Sådan ja. Ja. Ja, ja. Nuka. Nuki. Jeg har prøvet for dig her. Jeg skal nok sige, stop. Bye bye.
mig. Sådan kan lære det. Ja. Mere. Lidt mere. Mere. Sådan. Den er så. Den er kunne lade så. Men jeg tabte. Tabte du den? Så tag en anden. Tag noget mere. Den skal vinde den anden vej. Nu skal vinde den anden vej. Yes. Yes. Nej, den vil ikke. Nu vil du stille. Men nej. Skub den ned. Mere, her. Er det der nok? Det er jo mere. Så skal det ikke komme nok til at smage af smør. Den gider ikke, hva'? She's so good. Du ser en sovs i det lille lapper. Der var aldrig tilbage et vandet. Alle drikker sukker. Emma cirka 20 liter. Noget she's so good. Jeg tager også lidt skabt put. Sådan. Nu er det godt, at jeg måske skabt put. Smager det godt? Ej ja, smager det godt? Ja. Og du har selv lavet det. Og det er fordi, det er ja-dag. Må du godt spise med iPad? Ingen sæng. Luksus, hva'? Nej, jeg kan aldrig gøre. Mmm, smager det godt? Hej, Sharon. Vi vil gerne sige tak for i dag. Vi er så mæt. Vi er så træt. Den smager så, så godt. Det smager så godt. Jeg er god til at lave mad. Hvorfor må jeg ikke låne mors mobil? Fordi du ikke må. Og den skal med i YouTube, vidste du det? Den kommer med i YouTube. Den skal med. Og TikTok. Og så vil jeg sige tak for i dag. Hej hej. Ho, ho.